Vi skal lave en map channel, så det bliver eddermame sygt. Og vi begynder at finde bil på 3, 2, 1 nu! Og tiden er begyndt. Fuck, det var så vildt allerede. Fuck, vi er heldige. Det er altså heldigt. Lige så meget, min mand. Fuck, han var så heldig. Fuck, vi har glemt at checkpoint. Skynd dig, skynd dig. Checkpoint. Ding, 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 ding. Det er der. Kør. Checkpoint. Og Det er gået et halvt minut, Matteo. allerede. Fuck det, mand. Vi klarer det. Lad os se, om vi kan slå 7 minutter. Ja, her. Det tror jeg godt, vi kan, fordi Armin, han er eddermame med dårlig til at køre. Kør. Og vi kommer til at tage Franklin, men det er lige meget. Nej, for det var... Vi kommer til at tage Franklin, men vi bruger bare ikke hans slow mode. Så Så det er det. Jeg ved heller ikke, hvordan man gør. det vil jeg. Kør. Man må godt skifte bil på vejen, men Det giver jo ikke lige. hvordan den er kørt nok for et Porsche. Hvis den begynder at køre langsomt. Ligesom Armins bil gjorde, den der Bullet, så tror jeg, vi skifter. Hvor langt er det gået? Der er gået 1,5 minut. What? Jeg skulle sådan noget ligger langt, synes jeg. Kør. Kør så. Armin, han er altså virkelig shit til at køre. Han skulle også skifte bil og sådan noget. Jeg mente, han skulle langsommere. Og lad os bare skynde os at køre. Og jeg tror også lige, at vi skifter bil, når vi kommer derhen. Og hvis vi finder en fed bil, så skal vi bare have den. Selvom det var vejen. Den kører over hurtigt, vores bil. Og på den her vej, der er ikke så mange biler, så... Her klarer vi den nok. Og det er nok Tobias, der er bedst til at køre os to. Hun er pro-driver. Og det er han også. Men jeg er imens level, og jeg har vundet flere race end ham. Men det er også fordi, Han i spiller- gang til spiller han, så var jeg måske i level 2, og han var måske i level 69. Sådan. Så han spiller lidt meget. Og så begyndte han at spille, og så begyndte jeg at stoppe. Ja. Så nu er jeg lidt højere level end ham. Og jeg er kun i level 21. Fordi han kan jo ikke tage sin PS3 op til PS4, vel? Nej. Og jeg ved heller ikke, hvordan man gør. Det er lige pludselig, så spurgte den bare mig, om jeg var med til Opel. Jeg var med Opel 2005. Okay, så mand. Kom, go. Jeg går 3 minutter. Og vi kører også hele vejen tilbage. Jeg skal lige klø mig, sgu da. Kører det? Ja. Og der kommer en video i morgen, tror jeg det er. Det behøver nu, lørdag i dag, og der kommer en video ud på søndag. Og jeg lover jer for, at vi uploader dagligt. Ja, vi uploader hver dag cirka. Og hvis vi ikke uploader, Så hver anden dag. Hver anden dag eller første dag. Sådan siger vi. på grund af, hvis vi ikke uploader, så er vi virkelig travlt. Ja. Og vi er ikke så travlt med skolen lige på tiden og sådan noget. Så. Men der skal også komme et par build battles, hvor vi skal bygge. Ja. Og jeg tror også, vi laver et par episoder med factions. Ja. Hvor man skal lave faction og sådan noget med Minecraft. På computer. Men jeg tror, at vi laver en pool battle på mandag kommer der en ud. Så vi laver en. Så vi laver nok en i dag, men Kom ud på mandag. ja. Og den her, den kommer ud på den søndag, her- men den bliver op til lørdag. Og vi har masser af videoer til over, som der nok også skal komme ud. Så I må godt have en masse glæde af til, når I kommer hjem efter skole, så I kan se vores dejlige videoer, som vi bruger masser af tid på. Ja. Vi har brugt en hel masse penge, og vi har brugt en hel masse penge på den her kanal. Eller ikke så mange, men I må Måske godt... 1000. 1000, ja. Men I
må man rigtig gerne. Abonner og like. Ja, der kommer vi streamer lørdag, for eksempel i dag. Vi streamer i aften. Vi streamede i går aftes. Ja, men vi skal bare gå ind og følge os på stream. Jeg hedder Opel 2005. Og jeg hedder Svend 2680. Vi skal bare gå ind og følge os. Så skal jeg nok se. Og vi streamer altså i aften. Ja. Så streamer vi. Det har vi begge, så I kan gå ind og se en af os. Jeg er ligeglad med, hvad I ser. Men i aften så er det bare sådan noget chill, hvor vi spiller lidt GTA. Ja, og vi begge skal tune en bil. Så... Og jeg er der. Nu. Hvor hurtigt så checkpoint? Så tjekker vi checkpoint. Det kører vi på 6 minutter næsten. Så meget bedre end Armin, den hund. Meget bedre. Skal det bare med køre, dreje om, og så skynd dig at køre. Ja. Jo, jeg overgår at skifte bil lige nu. Kom vi se en anden form sej. Det er en hurtig bil så. Fuck, hvad fanden er det, de kører? Min bil er godt flækket, hvis jeg finder en anden bil, altså. En sej. Og vi slog Armins rekord i det. Gør vi? Jo, jeg gjorde det på et eller andet 5 minutter. Den kan ikke køre. Skal der ud, Johnny? Vent, kan du køre hen til mig? Bare tag den her lortebil. Kør så, skynd dig, Franklin. Det kunne ikke rigtig køre mere. Så. Men mig og Tobias, vi laver en bullball, gør vi ikke? Jo. Og vi... Hvad var det? Vi skal ikke gå og komme ned. Vi gør det, hvad hedder det nu på... Vi gør det sammen, det er ikke med hold. Det gør vi senere i aften, gør vi ikke? Så gør vi det med hold, men det er ikke sikkert, at vi optager der. Fordi vi har optaget ret meget af. Måske 10 videoer. Ja, til jer, så... Ja. Eller i går optagede vi en hel masse videoer til jer. Ja, og i dag. Så I skal altså like. Ja, fordi vi bruger en Ellers... masse tid på jer, på grund af... Tænker på dag og nat. Ja. Og vores største mål, det er 100 subs. Ja, lige nu for tiden. Men når vi får 100, så er det selvfølgelig 1000. Og så kæmper vi deropad. Mm. Men ved jeres hjælp skal det sgu nok gå stærkt. Mm. Vi er en helt... Ej, jeg glæder mig virkelig meget til at... Hvad det hedder? Når vi får 10 kørsler, så tror jeg, vi laver en bilbusle challenge. Ja, det gør vi. Så det kan jeg glæde jer til. Og der er lige nu gået 8 minutter og 15 sekunder. Så vi Den her bil er OK hurtigt. Så ja. Den er ikke gået i stykker bilen endnu. Så Han er pro-racer jo. Og vi laver nok en til video i dag, og det bliver bullball. ja. Bare lige så I ved det endnu en gang. Vi laver den på lørdag, den her. Vi har optaget en hel masse videoer på lørdag til jer. Mm. Eller Om lørdagen. Og i går. I går uploadede vi 3, og i dag har vi måske uploadet, jeg ved det ikke, måske 5, tror jeg. Seriøst? 5? Jo, Ja, det kommer an på, hvornår. Vi uploader den her lørdag. Det kommer an på, hvornår vi har tid til at uploade, hvornår I det dag er har tid vi til. meget tid til at uploade. Vi har lavet en intro, som er lidt tricky-ricky der. Og den er rigtig sjov. Men den laver vi ikke i de her videoer sådan her. Nej. Vi laver dem kun i sådan nogle videoer. Vi skal bare lige vise den. Vi begynder nok at lave den nogle andre dage. Vi har lige fundet på den og har lavet den, så Vi kan ikke rigtig tænde på lige nu. vi skal først lige redigere lidt med lortet, og så... Ja. Vi har ikke rigtig nogen rigtig godt kamera endnu. Vi filmer som sagt stadig min iPad, og vi er i gang med at finde ud af, hvilket
kamera, der filmer direkte på tv'et. Ja, det vil jeg meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I vil det. Hvis I anbefaler noget, for eksempel som et Elgato eller et eller andet, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren. Fordi det tager vi til os og køber det. Under 500 kroner. Helst under. Under 1000. Okay, under 1000. Vi er som sagt 3 på den her kanal. Jamen, ham den anden, han er ikke så god til det. Nej, Han er aldrig med. Nej. Men vi har en kameramand, der hedder Lukas, som får en løn på 5 kroner om måneden. Så det må han være glad for. Hey, og så i går skreg han, det er mere af min lommepenge. Det var Solrødscenter og skulle filme prank, men de turde ikke alligevel, så... Nej. Og vi lavede en prank, men den uploader vi ikke helt. Det var lidt useriøst. Hvad skete der? Ej, kom til at gøre det der lortemode, så er det godt, jeg lige stoppede her. Hvorfor gør det igen? Jeg ved sgu da ikke, mand. Jeg kommer til den, når jeg skal dytte. Nej, nu. Jeg skal kigge bagud. Okay, lige nu er det gået 11 minutter, så vi klarer det meget børn og Armin. Fordi hvis han skulle køre dobbelt, så ville det være 14 minutter. Vi har den på 11, og der er ikke så meget. Han er der næsten jo. Og vi, bare lige så det, vi kører helt vejen ind i lufthavnen, for I bare lige får lidt længere. Så det er helt vejen ind i lufthavnen. Og så skal vi flyve op i luften med et fly, hvor jeg kører forkert. Så skal vi flyve op i luften med et fly og dø. Ja, og så hopper vi ud med en faldskærm. Og så lander vi med. Og det er mig, der hopper ud. Tobias han flyver, og jeg hopper ud. Vi skal bare som sagt op, og så bare skynde os ned og dø. Ja. Og der stopper vi selvfølgelig tyven, fordi... Nej, der stopper vi ikke tyven. Vi skal se, om vi kan slå Armin så meget. Så vi klarer det. Så... Og det kan godt være, at vi får brugt 10 efter. Jeg ved ikke, om Tobias har købt lufthavnen. Har du det? Nej. Så der er nok ikke noget fly derinde. Så vil vi lige politi efter os. Så vi skal skynde os nu at tage et luksusfly. Hurtigt. Vi skal skynde os. Ikke noget derinde. Han skal helt lige ud. Helt. Vi kan også tage de store fly, skal vi det? Det er det helt store. Og venstre, venstre, venstre. Der er fandme ikke et. Nu er venstre. Derovre. Vi får noget fly. Ja. Og han skynder sig at tage det. Så. Og så over i det. Kan du tage det, Frankie? Der er gået 13 minutter. Og så er det Matteo, der skal flyve op og dø. Nu gælder det bare om at lette. Så vi ikke dør af politiet. Så skal vi starte helt forfra med 20 på. What? Er det dårligt? Så kommer jeg op i luften. Og vi laver madblasker ned i vandet, ikke også? Bare, vi kører så højt op i luften, og så hopper vi ud, og så lander vi. Jeg kan ikke. Han kan ikke styre det. Ja. Okay, så tror jeg, vi kommer op. Hop ud. Hop ud, inden vi går ned i vandet. Og der dør vi. Og bum. Og så stop tyven! Hurtigt! Når vi spawner, så skal han blive stop tyven. 3, 2, 1, nu! Vi nåede det lige præcis med en 14 sekunder inden Arne. Ja. Fuck. Men nu skal vi også ind på lufthavnen af muligt. Så ses vi. Så er videoen færdig. Så hej.